Mads Sørensen, DC Group. Her hos os, der er det jo vores video, som vi er pisse stolte af. Og vi deler den gladeligt igen og igen. Jeg bruger den blandt andet i min mail, der er et link til YouTube-videoen. Sådan en overall video, hvor der er, at vores DNA den kommer til kende, hvilket det er, må man sige, de fik fanget rimelig godt. Rabic Medias tilgang til, den er overstegen vores forventning. Det var slet ikke sådan, det var, at vi havde troet, at en video den kunne blive virkelig positiv. Også derfor, der vi gentagne gange vil bruge Rabic Media. Jamen, samarbejde, det er helt perfekt. Kommer til aftalt tid og får sat op og har allerede et eller andet given script. Så hele tiden en åben og ærlig dialog og en god kommunikation. Det sætter vi stor pris på her hos os. Jamen, den fungerer ligesom vi plejer at gøre med vores kunder. Når det er en succes, så kommer man her ind på kontoret, så får man lige en overgangsrom eller en overgangswhisky. Så en fin afslutning på dagen.